Her på Gribskolens afdeling på Tingbakken er eleverne i 4. klasse i gang med noget helt nyt og spændende. Det er 4 gange så sjovt end en almindelig undervisning. De er med i projektet Ultrabits, hvor eleverne lærer at kode deres egen mikrocomputer. Det lyder svært, men eleverne er ikke i tvivl om udbyttet. Det er, at man kan udforske sine fantasier, og hvis man har drømme om at for eksempel lave alt muligt elektronik, så kan man gøre det. Og det er for sådan små børn, det er ikke alt for avanceret. Og det er sjovt, fordi at man kan lære på en måde mere, end at bare sidde og skulle skrive hele tiden. Man kan lære alle mulige programmeringsting. De ser ikke nogen farlige ting i det overhovedet. Det er bare at give den gas og prøve sig frem. Og det er bare super fedt at opleve. Og de synes jo, det er jo lige snart de hører ordet spil og den slags, så er det jo bare fantastisk. Og så kan det godt være, at det er sten, saks, papir eller et simpelt rystespil, vi laver i dag, men de synes, det er super fedt at lave. Det er DR, som står bag det landsdækkende projekt, som skal ruste eleverne til fremtiden. Det handler også meget om at lære at fejle. Prøve sig frem i undervisningen. Den der klassiske tavleundervisning, det er måske ikke vejen frem mere. Det bliver man ikke udfordret af så meget. Og det er sådan, også en af de 21. århundredes kompetencer, det er ligesom det her med at kunne programmere og bruge sin kreativitet. Efter at have programmeret et simpelt spil, skal mikrocomputeren prøves af ude i virkeligheden. Nej, jeg tabte! Yes!